navn er Nielsen, er bødig Hilsen. Jeg anbefaler mig, hvis Hølgen Felsen skal ud og bankes og skutte i blankes, så der skal lægges handelej og pjankes. Kort sagt, jeg anbefaler mig til alt og kommer som et lyn, når der bliver kaldt. Jeg pusser deres hånd, madame, og pynter deres hat. Jeg vasker deres hund, madame, og strider deres kat. Jeg knaber deres ben, madame, og bader deres hoved. Jeg presser deres tøj, madame. Jeg passer deres gøj, madame. Jeg skræller deres løg, madame. Og river deres rod. For lav betaling, de al slags maling, besørget prompt, og jeg har anbefaling. Som sikkelpumper, ekspert i plumper, og første klasses fjerde mand til lumper. Jeg passer deres høns og deres hus. Jeg kvæler deres møl samt deres mus. Jeg tætter deres tag, madame, og vender deres steg. Jeg bærer deres bær, madame, og ældrer deres steg. Jeg stopper deres sok, madame, og vinder deres gar. Jeg varmer deres vand, madame. Jeg børster deres tal, madame. Jeg tæver deres mand, madame. Og siger deres barn. Jeg fremmer lykken og hjemmehyggen, som deres lys alt i det lille køkken. Jeg klinker krukker og pynter dukker. Jeg holder lise frem og frit, jeg bukker. Hvis de en lille have har med busk og tulipaner samt en båd, så husk. Jeg klipper deres hæk, madame, såvel som deres nej. Jeg spuler deres dæk, madame, og stryger deres sej. Jeg boner deres gulv, madame, for at suger deres støv. Jeg slanker deres læg, madame. Jeg fjerner deres skæg, madame. Jeg lægger deres æg, madame. Hvis hønen er for sløv,